Hej. I dag vil jeg tale lidt om personligt lederskab. Og grunden til at jeg vil tale om det er fordi, at det indgår som en del af det, vi arbejder med i mit forløb, metamorfose. Men det kan måske godt være sådan lidt uklart, hvad er det egentlig, det går ud på. Så det vil jeg prøve at dykke lidt ned af nu. Personligt lederskab, det handler om, at når vi har svært ved at sige nej, og svært ved at sætte grænser, så har vi tit også svært ved at sætte grænser for os selv. Vi kan have en tendens til at være over i andre. Det her med, at vi ikke siger nej, det betyder, at vi er mere fokuseret på, at andre får deres behov dækket. Og det kan være, typisk vil det være noget, vi har lært i vores barndom, at vi har oplevet, at når vi gav udtryk for vores behov, så blev vi måske afvist eller eventuelt udskammet. Jeg kan for eksempel selv huske i min barndom, der havde vi ikke vildt mange penge, der var kommet kartoffelkur. Så jeg kan huske flere episoder, hvor jeg har været med min mor ude at handle, og hvor jeg har givet udtryk for, som børn jo helt naturligt gør, at der var et eller andet, jeg godt kunne tænke mig, og hvor jeg bare er blevet afvist sådan meget koldt og hårdt med, altså har jeg følt, ikke? Med sådan, det har vi ikke råd til. Og fordi jeg var et lille barn, så har jeg ikke tænkt, nej, det er klart, det har vi ikke råd til, fordi der er kommet kartoffelkur osv. osv. Jeg har bare lært, at når jeg giver udtryk for mine behov, så er jeg forkert, og så elsker min mor mig ikke. Så bliver hun sur og irriteret på mig. Og så lærer jeg at pakke de her behov væk, og lade være med at give udtryk for dem. Men det der sker, når vi tager det her mønster med os videre i livet, det er, at vi har jo behov. Og når vi så ikke kan give udtryk for dem direkte, så kan vi tit komme til at prøve at regne ud, hvordan vi så kan få dem dækket. Så bliver vi faktisk lidt manipulerende. Jeg har for eksempel i mit forhold, da jeg var sammen med drengenes far, har jeg nogle gange, sådan fordi at jeg havde lyst til at gå i haven og være der i fred og ro og have tid for mig selv, så har jeg jo så sagt, at det kunne være helt vildt godt for drengene, hvis du tog dem med ud på denne her et eller andet, der foregik ude i byen, som var sådan drenge-mande-agtigt aktivitet, hvor jeg ikke ligesom behøvede at være med. Fordi så kunne jeg lige få det ordnet sådan, så det så ud som om, at det i virkeligheden var deres behov, jeg imødekom ved at skabe tid til, at de kunne være sammen og hygge sig. Men i virkeligheden, så var det sådan en skjult måde for mit eget behov for jeg-tid og have-tid dækket. Og det er jo ikke særlig, altså det er for det første ikke ægte, og det skaber sådan nogle undertoner af, hvad er det egentlig, der foregår her, ikke? Jeg kan jo egentlig heller ikke selv lide at skulle være på den måde, altså, så jeg kommer til at blive træt af mig selv, når jeg opfører mig sådan. Så det her med, at vi ikke har lært at give udtryk for vores behov direkte, det er faktisk noget af det, der er det mest vigtige i personligt lederskab. Og altså, dels at blive klar over, at fordi vi så ikke giver direkte udtryk for vores behov, så bliver vi faktisk også tit dårlige til at mærke, hvad vi egentlig har lyst til, og hvad vi har brug for. Så personligt lederskab, det handler om at dykke ned i og blive klar over, hvad er det, jeg gerne vil have, og så at blive god til at sige det direkte. Fordi så tager du ansvar for dig selv og for dine behov. Og det kan også være, personligt lederskab handler også rigtig meget om, altså det her med at faktisk også at sætte grænser for sig selv. Fordi at når nu vi har den her tendens til
gerne at ville tilfredsstille andre og være over i deres behov, så kan vi tit blive afledt fra det, vi egentlig havde planlagt at gøre, eller det, vi havde aftalt med os selv. Så en del af det personlige lederskab, det er også at lære at overholde aftaler med dig selv. Fordi at når du ikke gør det, så er du faktisk ikke selv en person, som du kan stole på. Men hvis du ligesom vender dig til, at når nu du har lovet dig selv, at det er det her, du gør. Hvis jeg har for eksempel aftalt med mig selv i dag, vil jeg gerne lave pilates, så kan det jo være nemt at sige, at det nåede jeg ikke alligevel, fordi jeg skulle vaske tøj, og jeg skulle lave mad, og jeg skulle lave lektier med børnene, og jeg skulle 1000 ting, der dukker op. Men ved at prioritere og blive god til netop at holde fast i og lede sig selv igennem, at der sker alt det her, men det er stadigvæk det her, der er min vej. Det er det, jeg har aftalt. Så får vi en grundfølelse af at stå meget mere skarpt i os selv. Altså at jeg er sådan en, som jeg kan regne med. Det kan godt være, at alle andre i verden, de laver om, og der sker ting og sager, men når jeg ved, at jeg kan regne med mig selv, så kan jeg jo faktisk klare hvad som helst. Så derfor er det personlige lederskab helt enormt vigtigt. Og det er også derfor, at det indgår i mit kursus.